Benny One's Stream Highlights. Prøv at se, Sofie. Det, jeg fik ud af at spille sammen med dig på dit map, ikke? Nej, men det, jeg fik ud af at spille på dit map, det var, at jeg fik 30 9mm rounds. Så fik jeg 3 painkillers og en stimulant. Hun skyder nu. Nå, nu er det fucking hårdt pis. Lad os give. Ja, det er godt. Der er jo zombier, jeg kan ikke. Der er zombier, men her har du lige en masse ting. Tak. Tak. Hvor mange rewards har jeg lige, altså? Så. Sygt mange. For helvede, man! Der er fucking zombier basen, man! Jeg kan sgu da ikke awards nu, sådan der. Vi skal slet ikke. Er det hovedet her, vi skal hen? Nej, screameren der. For sæt svag, du er prisfuld. Fuck, den hopper rundt den her bil. Jeg går lige ud her. Det er en smuk parkering, du. Skal lige se, om vi kan sneaky sneak action her. Hey! Skal du ikke tage mit kill, mand? Der er røde øjne. Tænd nu det lys der, ikke? F. Ja, dem skal vi linke. F. Hvorfor vælger jeg også at gå ud om natten? F. Så prøv at køre med mig oven på taget. Jeg kører. Bare ved siden, Svend. Nå, det er Svend. Yes. Okay, prøv på siden. Sæt dig, Svend. Sæt dig, for satan. Åh. Oh. Nej. Hvor er det dumt. Det er helt normalt, det her. Åh! Oh! Nu var I begge to ud. Du kækkede. You broke the game. Er det? Wow, er det en fucking... Det var en juggernaut. Skal vi nakke lortet, fordi at den kommer bare efter os, hvis jamen, deres, vi har problemer. For helvede. Nej, jeg er stuck her. Nej, Svane! Hvorhen? Og der er han. Ja, fucking bag dig, jo. Skal lige prøve noget. Åh, oh, nej. Hvorfor blev den af? Svane! Yes. I ansigtet, mand. Nå, men what the fuck, man? Benny, prøv lige at kigge på bilen. Altså, I kørte ind i ham, ikke? Svane, var sådan, så var jeg bare sådan, bip, så var jeg bare væk. I var bare gone. Kom så, Benny. Kæft. Gør det fucking med det. Gør det fucking med det. Hvad så? Han biler, Benny. Ja. Ah, han er allerede ude. Vi skal bare køre igen nu. Lige nok, vi kører. Vi kører! Du gør den racerbil der. Jeg springer nu. Nej, baby. Hvad nu? Du har ikke brugt PR-kædet på bilen, hvad? Ej, vel. Svane! Det er ikke det, du skal ind og loot her nu, ikke? Med den racerbil. Ja, men de skal ikke det, okay, det er godt her. Det er godt der. Det er godt der. Det er godt der. Det er godt der. Racerbil to go. Wow! Racerbil to go. For helvede, sådan der. Ej, nu ryger den jo, Sofie. Ej, Sofie, hvad laver du? Jeg vender på hovedet, gør jeg. Jamen, lad os komme hjem af. Skal vi sige to gange? Det er noget... Hej, min ven, jeg er en dør til dig. Clear infestation to improve moral. Er der infestation, eller? Der er den her juggernaut der. Og jeg skal se her. Inden I gør noget, ikke? Inden I gør noget. Jeg skal lige se her. Ikke lege med den nu. Og hvis den er... Okay, man kan ikke snisse om på juggernauten. Okay. Så gør vi lige noget andet noget. Du kan... Åh! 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 Åh, fuck. Åh, han er fat i mig. Han er fat. Fuck, jeg skal hjælpe nu. Hvorfor er de ikke her og hjælper mig, altså? Jeg dør nu. Gå nu væk. For sæt. Nej, han er nede. Men nu dør han, mand. Ja, yeah, sådan der, mand. Ned med dig, mand. Ned med dig. Men, det var lidt intens, det der. Jeg må da gerne drømme, Benny. Hvad fanden? Nå, hej, du. Hej. Okay, det er ikke løgn. Stikker da lige hovedet her, du. Jeg kommer ikke hjem. Ej, alle zombier er udryddet. Nej, så kan vi ikke, han for zombiers rettigheder. Han kommer ikke hjem før... Vi er jo også levende væsener, ikke? Vi er jo også levende væsener.
der granat. Sådan en har jeg jo også jo. Høj eksplosionsfare. Nej, okay, det var meget sikkert. Gå nu af for helvede! Væk med dig! Sådan der. Ej, han dør! Jeff! Jeff, my man! Jeff død. Sådan. Okay. Er Jeff død? Ja, nej. Fanden, han henter din bil. Det er klogt, Benny. Og dytte i et zombiefyldt område. Når jeg løber uden bil. Det er fantastisk. Du tænker på mig, Benny. Ja, det er. Benny ikke kører for dig. Ej, Sofie, du står bare helt. Så kører karusellen rundt. Og jeg har jakkesæt på, det er min dans. Det er min dumme dans. Det er min dumme dans. Så stille og slå rundt, ja, det er min dumme dans. Jeg er helt okay, tror jeg. Nu fandt jeg din backpack, så det er jo bare at sælge. Ej, så Sofie. Hver gang med Sofie, hun står der, jeg skal trade. Jeg trader. Kom nu her. Kom nu her. Nej, Svane. Nu er det bare fordi, at så er det sådan. Smøk face, det er du. Fik vi den anden sammen? Læg dig ned. Nej. Det var ikke lige det, der var mening, men Loot menneskerne. Det så du ikke, det der Svane, det så du. Det så du heller ikke, det der Svane. Jeg hører det. Du ser ingenting. Jeg tror, du glemmer lidt, at når biler smadrer ind i ting, så larmer det. Så meget snak der, vel? Der er mange zombier lige pludselig. Ja, der er også en juggernaut. Hvor kører vi hen, Benny? Shhh, ja, med jeres korrekthed og sådan noget der. Jeg vil så gerne være lige på en lille hyggetur, altså. Ja, det er bare fordi... Ej, jeg kræfter med en juggernaut, jeg går da væk med dig! Den står i en kitchen facility, let's use a little bit food for moral boost. Ja, yeah, den tager sgu lige en sted i stedet for så. Det er rart! Så bliver dine mænd også glade, Benny. Det gør det, men ikke kvinderne. For dem, der skal lave mad, ligge! Den tror jeg, Sofie rigtig godt kunne. Ja. Nå ja. Så, det var bare lige en lille jokes, men synes, det skulle være rigtig godt. Jeg var simpelthen tæt på. Jeg fik lige sådan en lag, så jeg så ham bare spawne sådan lige foran. Hvad laver du? Hvad sker den her? Så er den der, det er det. Den skal du bare til. Hello, jeg er stuck for helvede. Ja, vil du gerne ud herfra også, Svig? Ja, det er jo godt, du gerne ud herfra. Ja, der griner lidt, ikke? Hey, over here. Nej, fuck mig så videre, altså. Piss. Jeg kommer tilbage, sorry. Tak. Her. Har I lavet en plan? Jeg skal svinge. Mange tak. Jeg går lige gå ind i bilen, sætter lige på forsædet, og så... Vi håber, at noget af den video, hvis I gjorde, så husk at like, og hvis I gerne vil se flere highlights, så må I også huske at like. Vi ses bare snart. Hej hej. Ej, det var en usynlig blowdown, mand. Ah, mand, for helvede, mand. Ligesom jeg rullede. Åh, der kommer bare mega mange. Jeg kan ikke komme ud. Kostede, mand. Jeg kan ikke komme ud. Konge outro, mand. Det spil, der handler om, det er, at det minder meget om Far Cry, men det er zombier, og så kommer der en masse zombie hordes og sådan noget der, og så skal man så samle characters, og der kan jeg se, der har jeg samlet de her characters indtil videre, og dem spiller man så imellem. Og så skal man finde en base, bygge den op, og utility, så skal man også bare ud og clear zombier og loote ting og sådan noget der, og så ligesom Far Cry, så er der sådan områder, du kan claime, og lige nu så sidder vi og snakker om, vi har en base lige her. Den base, vi har, der har vi en masse forskellige ting. Vi har et command center, så vi kan scout efter ting, og vi har en watchtower, vi har en senge, en workshop, en infirmary og sådan noget der.
og nogle parkeringspladser.